Så fik vi i hvert fald lidt opmærksomhed med sådan noget som den her. Og så er det, jeg tænker, hvad skal man med Metropolitan? Nå ja, når man har strig. Ja. Ja, ja. Og lyset er meget bedre her. Der er lige så varmt, vil jeg dog sige. Ja. Altså, det er en meget varm scene at stå på, det er den her også. Vi giver lidt stægte hop, men altså, vi håber, vi klarer det. Ellers må I synge med, fordi det var fantastiske stemmer, synes du ikke? Jo. Ja, de var rigtig gode. Altså, I må godt fortsætte med at synge med, når vi giver jer lov. Ja. Okay. Og kun hvis I kender dem. Ja, absolut. Og i den er der en herretue, som tænker, jamen jeg har fuldstændig tænkt på alle de der kvinder. Og han har også sådan en god sang, hvor han bare synger om, hvordan kvinder er. De er sådan lidt føjelige og bøjelige. Hvis bare man får sagt de rigtige ord, så gør de, som man gerne vil.
Altså, man tør næsten ikke... Og det var den forestilling. Det var før MeToo, det er nemlig rigtigt. Man tør næsten ikke, synge den. Men alligevel, så er det jo altså dejlig musik. Så hvis han er på italiensk, og hvis I ikke forstår det, så er det også lige meget, så er melodien bare god, ikke? Om ikke andet, så ved man ikke, hvad han siger, for han siger noget, ja, at det er ikke helt sådan fantastisk, det han siger hele tiden. Men det handler i hvert fald rigtig meget om kvinder. Thank you.
Ja, og så skal jeg lige komme med et par bemærkninger. Skulle ikke lige en hånd til lyd, folkene? Har de ikke gjort det godt? Og så vil egentlig også til Strik Handels- og Håndværkerforening og Sofie Odde Salutinslag. Og så den sidste ting. Der var nogen, der ikke helt fangede nummeret. Jeg kan sige, at der er kommet over 5.000 ind, men det var altså BOX og 3-tal, 3-0 og 4-tal. Det var det, der var til at huske. I kan stadigvæk noget.